Lisbeth Bruun debuterede som forfatter i 2005 med romanen Nord fra Fjorden. Efterfølgende har hun skrevet yderligere 5 romaner og en novellesamling. De fleste af hendes fortællinger udspiller sig i Nordjylland, hvor hun selv er vokset op. Siden 2002 har Lisbeth Bruun boet i Schweiz, men i dag mødes vi med hende ved Limfjorden, for det er stadig her, hun henter inspiration. Nogle gange er det upraktisk at sidde i et andet land og så skrive om Danmark. Det er det. I forhold til research og for eksempel helt konkret, jeg er ikke meget heroppe ved Limfjorden om vinteren. Og der kan jeg godt savne at have lidt vinterminder. Hvordan ser fjorden egentlig ud, når den er frosset til? Hvordan lyder det helt præcis, når isen skruer sig op? Og sådan nogle ting. Men når jeg er heroppe på ferie, så laver jeg også research og går rundt og virkelig prøver at se, hvad er det for træer, der vokser, og hvad er det for blomster, hvornår springer de ud? Hvad er det for fugle her er, og ja, at det bliver så autentisk som muligt. Jeg skrev nogle ting op for et par dage siden, for det er sjældent, jeg er her så sent på året. Så prøvede jeg at tænke over, hvordan det farverne i landskabet, og hvad der er på markerne, om de er pløjet, om vinterafgrøderne er begyndt at komme op, og hybenbusken er pludselig blevet gennemsigtig. I de billeder, jeg er vokset op med, af hvordan naturen skal se ud, og det er jo det åbne danske landskab med, hvor du ikke skal køre ret langt, for der er noget vand, en fjord eller et hav. Og jeg elsker træerne heroppe, som bliver så utroligt skæve af blæsten. Og hybenbuske og mågeskrig. Og jeg skriver om de der store, gamle fortøjringspæle, der står derude i kanalen. De er 150 år gamle. Er bygget i tykt, stærkt egetræ. Nu kan de ikke mere. Hvis der kommer en storm i vinter, så tror jeg, at nogle af dem går i stykker. Hvis jeg skal virkelig se, hvordan noget ser ud, så går jeg ud og kigger på det, fordi jeg har ingen kamera eller mobiltelefon, så jeg ser godt på tingene, og så skriver jeg ned, hvordan det ser ud. Så tvinger jeg mig selv til at se bedre på tingene. Det har jeg nok lært efterhånden. Også gennem skrivningen og få øje på at sætte pris på alle de små, bittesmå nuancer, der er i det danske landskab. Altså vind og vejr, det er jo noget, der fylder rigtig meget i Danmark. Og ikke mindst heroppe, hvor der ikke er læ. Der er jo ikke dårligt nok et træ til at tage af for blæsten. Så der er meget vind og vejr i mine bøger, det kan jeg godt se. Vejret er jo også en enorm stemningskulisse. Og der skal man jo også passe på, at du ser det rigtigt. Altså, jeg tror aldrig, jeg kan ikke minde sig at have beskrevet fuldmånen en eneste gang, for jeg synes, det bliver hurtigt patetisk. Og også tordenvejr og solopgang. At jeg vil hellere have det sådan på det grå og jævne. For det er jo sådan, det er mest. Altså jeg skrev min første bog heroppe fra Vejs Ende. Den udkom i 2006. Så der var det lidt et tilfælde, at jeg bestemte, at den skulle foregå heroppe. Det var lidt med, hvorfor et landskab kender jeg godt. Hvad kan jeg sidde nede i Schweiz og beskrive sådan lidt ud fra hukommelsen. Og så gik der nogle år, før jeg fik den tanke, at jeg kunne også opfinde nogle andre personer. Og også lade dem bo her på egen. Det har aldrig været en plan, det skulle blive til en serie. Det har lidt sådan udviklet sig. Og jeg har nok fået øje på, at der er mange muligheder her. I området, hvor der sker uendeligt lidt. Så de bittesmå forandringer, der kommer, har altid ramt mig med en vældig kraft. Og så lader sig i mig. Og den beskriver jeg. Mange af de der forandringer har jeg beskrevet i romanen, Det du mister. Det er et område, hvor der kan ske alt muligt, for der er meget plads. Ja, nu har jeg skrevet 3 bøger heroppe fra. Så må vi se, om der er idéer nok til mere. Det generer mig heldigvis ikke, men jeg kan godt se, at det er meget tæt og knugende nede i Schweiz. De der bjerge, de ligger jo i vejen alle steder. 3/5 af landet er bjerge. Men jeg kan også omvendt så mærke, når jeg har været nogle uger heroppe i Limfjorden, at man forsvinder næsten. Man kan næsten sådan blive suget ud over den der fjord. Man skal virkelig holde lidt fat i sig selv. Og dernede, der har jeg den der mur og bjerge foran mig, som ligesom siger, stop, her ser jeg ikke længere. Men
det er lidt sådan den røde tråd i mit liv, det her landskab. Jamen, jeg har boet meget i udlandet. Og jeg tror, det er sundt og godt at vende tilbage til et sted. At der er steder, hvor man kommer igen og igen, det tror jeg gør godt. Også især jo ældre du bliver, der er noget af mig selv her. Jeg kan ikke lige sige, hvad det er. Det er måske lige så meget mig selv, jeg vender hjem til det her. Det er jo bare nogle busker og nogle træer, de kunne stå hvor som helst.